I Bangladesh bor der 150 millioner mennesker på alt for lidt plads. Og den plads bliver endda oversvømmet med jævne mellemrum. De globale klimaforandringer betyder, at oversvømmelserne bliver hyppigere og mere alvorlige. En holdbar indsats tager tid og kræver samarbejde, så de mest udsatte i Bangladesh bliver i stand til at håndtere klimaforandringernes konsekvenser. Naturens rasen er et fælles problem. Hjælpsomhed og stærke fællesskaber har selvfølgelig altid eksisteret i de små landsbysamfund. Det er dog svært at finde overskud til andre end sin egen familie, når man står i vand til halsen. Men den gamle kliché om at løfte i flok gælder også her. Ingen må lades i stikken, når katastroferne rammer, og vejen dertil er at organisere og uddanne folk bedre. Derfor støtter Folkekirkens Nødhjælp den lokale NGO RDAS. De bygger videre på landsbysamfundenes sammenhold ved at skabe fælles rammer og klare opgavefordelinger for katastrofeforebyggelse. En forebyggelsesindsats, der er livsnødvendig for de mest udsatte i Bangladesh. Viden er afgørende for at klare sig igennem en oversvømmelse. Derfor handler meget af RDAS' arbejde om at formidle viden. Underholdningsshows som det her er meget udbredte. Her støtter RDAS organiseringen af lokale frivillige grupper, der besøger landsbyerne og serverer budskaberne, så alle kan være med. এটার যুক্তিটা হচ্ছে যে আমরা এটা দেখাচ্ছি সাধারণ জনগণকে আমরা দেখাচ্ছি যে এরকম সতর্ক হতে হয় যে বন্যা আসলে আমাদের কি কি করা লাগবে যে সবাইকে হুঁশিয়ারি সংকেত দিতে হবে. Den viden bliver også formidlet i mange skoler som en naturlig del af undervisningen. RDAS støtter den indsats ved at give lærerne katastrofekurser og uddele undervisningsmaterialer. ছবিতে কি দেখা যাচ্ছে বলো তো? এরকম আমাদেরও ছাগল, গরু, ভেড়া, মহিষ অনেক ভেসে যায় না আমাদের এলাকায়. Katastrofeforebyggelse kræver ikke avanceret teknologi. Noget så simpelt og samtidig temmelig arbejdskrævende, som at hæve bygninger og veje, sikrer at livet kan fortsætte i de lange perioder med oversvømmelser. Den slags projekter støtter RDAS blandt andet her. På en sandbanke i floden Brahmaputra, hvor truslen fra flodens vandmasser er langt større end inde på fastlandet. Men det er ikke nok at hæve en landsby rent fysisk. Derfor hjælper RDAS med at oplære landsbyboerne, så de kan undervise hinanden. De hjælper også med at organisere udvalg, hvor landsbyboerne fordeler forskellige ansvarsområder mellem sig. I pressede situationer er det afgørende, at alle ved præcis, hvilken opgave de har. Malika har ansvaret for at advare landsbyen i god tid, og derfor har hun fået en radio, hvor hun kan følge med i katastrofevarsler, når regntiden nærmer sig. এই কাজটা হয়তো যখন বন্যা আইলো তো রেডিওতে যদি আমরা সংবাদ পাই তারপর নদীর কিনারে যাই যা পরিস্থিতি দেখি বলে বন্যা তো এরকম হতে পারে তখন আমি আসিয়ে সবাই বলি হয়তো আমি যদি ঘরে থাকি কেউ যদি না আমি যে টের পাইনি. Og så rykker organiseringen også ved de traditionelle kønsrollemønstre i landsbyen. চালাক মনে করে এখন মনে করছে আমি তো ঘরের কোনায় বসে থাকি আর আমার স্ত্রী তো সবাই দেখায় সেখানে যায় সে মিটিং করে আমাকে তো আর কেউ দেখায় না আমার তো পরিবারকে দেখায় এটা নিয়ে একটু তাই খুশি. Det arbejde Folkekirkens Nødhjælp støtter handler om at styrke de bånd, der binder lokalsamfundet sammen. Så viden og organisering spreder sig som ringe i vandet til selv de mest udsatte og isolerede landsbyer. For ingen kan overvinde truslen fra klimaforandringerne alene. Det kræver et fællesskab. Kadang ada ki.